gerne gøre det helt klart. Målet med den her slags hybride angreb, det er at skabe frygt. Det er at skabe, og det er at gøre os bange. Der må ikke være tvivl om, at alt tyder på, at det er en professionel aktør, når der er tale om så systematisk en operation på så mange lokationer, stort set simultant. Der er tale om det, som jeg vil definere som et hybridangreb med forskellige typer af droner.